Hvis du er offentlig leder, så kan det være, at du kan identificere dig selv med manden på det her billede. Det, der sker, det er, at der er en mand, som bliver revet i fra alle tænkelige sider af forskellige mennesker. At være offentlig leder kan nogle gange være forbundet med at befinde sig i et krydspres. Der er folk, der har ønsker til en om ting, man skal gøre, forventninger til en om ting, man skal gøre, og regner med, at man gør ting. Og det er ikke altid, at de personer, som trækker i en, så at sige, har de samme forventninger til, hvad man skal og bør gøre som leder. Det kan også være, at du befinder dig i en situation, hvor det måske ikke helt er tilfældet, men at kursen den er mere klar. I kører mod solnedgangen i din organisation. Der er nogle bump på vejen, men det kan være, at du lige pludselig bliver nødsaget til at lave en uvending, fordi der kommer noget ind, som du ikke havde forudset. De her ting er nogle vilkår, som offentlige ledere må operere under, men de kan være svære, fordi at de kan have betydning for, om man kan blive opfattet som troværdig af sine medarbejdere. Så hvad er ledertroværdighed? Jamen ledertroværdighed, det definerer jeg som følgerens vurdering af, hvor plausibelt det er, at en given leder handler i overensstemmelse med sine udtrykte intentioner. Og lad os lige dykke lidt ned i den her definition, fordi der er nogle centrale forhold, der er vigtige. For det første, det er følgerne, som vurderer lederens troværdighed. Troværdighed er noget, som man bliver givet af andre. Og det handler om plausibilitet. Det ligger næsten i ordet troværdighed, værdig til at tro på. Så det er noget, man ikke ved med sikkerhed, men noget, som man tror, man kan regne med. Så derfor er plausibilitet vigtigt. Hvis man vidste det, så var der ikke nogen behov for at have troværdighed. Det, der også er centralt for det tredje, det er, at troværdighed i den her henseende handler om en given leder. Det er altså en bestemt person eller position, eller begge dele, som man har fat i. Og endeligt, for det fjerde, så handler troværdighed om overensstemmelse mellem udtrykte intentioner og handlinger. Så det vil sige, at man som leder gør, hvad man siger, man vil gøre. Jeg har kigget lidt på det her troværdighedsbegreb, ledertroværdighed, og der er 4 komponenter, som er vigtige at hive fat i. Den første komponent er oprigtighed. Oprigtighed, det handler om man faktisk mener det, man siger. Altså er ens udtrykte intention også ens reelle intention. Det anden komponent, det er kompetence. Er man som leder i stand til, i bred forstand, faktisk at gøre det, man siger, man vil gøre? Har man de faglige evner? Har man netværket? Har man de sociale kompetencer, der skal til for at kunne gøre, hvad man siger, man vil gøre? Den tredje komponent er adfærdsmæssig integritet. Og adfærdsmæssig integritet er ens historik for at gøre, hvad man siger, man vil gøre. Altså det er alle de erfaringer, som den enkelte følger har med den pågældende leder i fortiden. Og det bruger man til at vurdere, hvor sandsynligt det er, eller hvor plausibelt det er, at lederen vil gøre, hvad man siger, at man vil gøre i fremtiden. Og det sidste, den fjerde komponent, det er den positionelle integritet. Og den positionelle integritet, det handler om, at man jo ikke kun er en person som leder, man er også en rolle. Og de personer, som har indtaget den rolle før en, de har jo også haft en betydning for, hvordan medarbejdere eller andre ledere i organisationen ser på den her rolle, som for eksempel afdelingssygeplejerske, skoleleder, departementschef. Og det indgår også i den vurdering, som man laver. Man kigger ligesom på, jamen, hvad kan vi egentlig forvente af den her rolle, ud fra det vi ved om tidligere personer, der indtager den. Hvilken betydning har ledertroværdighed så for, at man kan lykkes med ledelse? Jamen det vi kan se fra nogle af de studier, vi har lavet, det er, at hvis man opfatter lederen som mere troværdig, så angiver man også at være mere motiveret, når man bliver udsat for ledelse fra den her leder. Det kommer både til udtryk, når man spørger folk, men det kommer også til udtryk i deres faktiske adfærd i forhold til, hvor meget tid de bruger på at løse opgaver for lederen. Men hvad kan du så som leder gøre for at styrke din troværdighed? Der vil jeg gerne komme ind på 3 ting. For det første, så kan du signalere, at du investerer i dine ledelsesintentioner. Hvis du har sagt til dine medarbejdere, at du skal løbe en halvmaraton om 3 måneder, men de aldrig nogensinde ser dig med løbesko på, eller har en fornemmelse af, at du egentlig løber en tur, så er det ikke sikkert, at de tror på, at du har tænkt dig at gøre det her, når det kommer til stykket. Og det samme kan man overføre til en arbejdsmæssig kontekst. Ved at gå forrest og vise, at du kærer dig omkring de intentioner, du sætter i udsigt til dine følgere, så kan du også opnå en større troværdighed i deres øjne. Det næste, det handler om, at du kan binde dig til masten. Det vil sige, at hvis du har en formodning om, at du på et tidspunkt
vil være fristet til at afvige fra en intention, som du egentlig har sat i søen, så kan det være en fordel for eksempel at delegere opgaven om at realisere den til nogle andre. For eksempel nogen, som har en meget stærk interesse i at få dem realiseret. Det kunne være, at en opgave omkring pædagogisk udvikling på en skole kunne blive delegeret til en gruppe af medarbejdere, som havde et udvalg, og som var nogen, som virkelig gik op i det her. På den måde så vil det blive, om ikke umuligt, i hvert fald så væsentligt sværere for dig at afvige fra den kurs, som du har stukket ud på et senere tidspunkt, selvom du måtte blive fristet til at gøre det af forskellige årsager. Og endeligt, så er der det sidste råd, som jeg vil tage med, og det er, selvom det kan lyde banalt, at tænke over, om du faktisk mener, at du har mulighed for at gennemføre det her, inden du siger det til dine følgere. Er det sandsynligt eller plausibelt, for at bruge det ord igen, at du kan lykkes med at gennemføre det her? Hvis ikke, så kan det være, at du skal overveje og måske nedjustere den intention, du har, eller helt at lade være med at sige den.